Hej. Min gruppe har så tema 2, som omhandler Lissabon-traktaten, som så er det, vi snakker om her i den her fremlæggelse. Ja, og man kan så her se vores indholdsfortegnelse, hvor vi ud fra vores forskellige kilder har udformet 3 problemstillinger, som jeg så vil gå i dybden med, hvorefter jeg vil lave en lille opsummering med noget kildekritik. Ja, og her der kan I så se vores første problemstilling, der hedder, hvorfor opstod Lissabon-traktaten? Og til at besvare den her problemstilling har vi så valgt at tage udgangspunkt i 2 af vores kilder. Den ene er selve Lissabon-traktaten, og den anden er så en artikel fra Politiken fra 2007. De to kilder, de giver ligesom 2 forskellige svar på, til hvorfor Lissabon-traktaten blev lavet i sin tid. Inde i selve traktaten, der har man blandt andet valgt at skrive, som ønsker at styrke solidariteten mellem deres folk, samtidig med, at de respekterer disses historie, kultur og traditioner, og som bekræfter den betydning, de tillægger principperne om frihed, demokrati og respekt for menneskerettighederne samt de grundlæggende frihedsrettigheder og retsstatsprincipper, som har det fortsæt at opnå en styrkelse af og konvergens mellem deres økonomier og at indføre en økonomisk og monetær union, som er i overensstemmelse med republikken Bulgarien, den tjekkiske republik osv. Og så bekræfter den ellers, at man ønsker et fælles borgerskab for statsborgerne i deres lande, at man ønsker at gennemføre fælles udenrigs- og sikkerhedspolitik, og man vil forsøge at lette den frie bevægelighed for personer, og samtidig med, at man sørger for deres befolkningssikkerhed og tryghed. Så man kan sige, at i selve traktaten, der står der, at de ønsker at fremme solidariteten og fremme det fælles samarbejde, der er mellem de europæiske lande i Europa, og man ønsker at integrere sig yderligere i det europæiske samarbejde, blandt andet ved den økonomiske union og ved fælles udenrigs- og sikkerhedspolitik osv. Går vi så op i artiklen fra Politiken, jamen så siger ham her, Valéry Giscard, som er Frankrigs tidligere præsident og en af hovedarkitekterne bag forfatningen, jamen så siger han, at EU's nye Lissabon-traktat ikke har nogen væsentlige forskelle fra unionens folkeligt forkastede forfatning. Så det han siger er altså, at Lissabon-traktaten er et forsøg fra de europæiske statsledere for at undgå en folkeafstemning og derved stadig kunne indføre den forfatning, som det europæiske folk ellers tidligere har forkastet. Jeg har fundet det her citat frem fra ham, hvor han blandt andet siger, i Lissabon-traktaten, der er blevet til alene med udgangspunkt i forfatningstraktaten, er værktøjerne fuldstændig de samme. Det eneste, der er anderledes, er, hvordan værktøjskassen er ordnet. Så her der får man ligesom en helt anden fortælling, end den man havde set i Lissabon-traktaten. Og så er vi så nået til problemstilling 2, hvor vi har valgt at fokusere på fordele og på kritikpunkterne ved Lissabon-traktaten. Og til det har vi så brugt vores 2 kilder, som er en pressemeddelelse fra Dansk Industri og fra Centralorganisationen af Danske Industriarbejdere. Og vores anden kilde, som er en artikel fra Information, der blandt andet beskriver Erik Boel fra Europabevægelsens holdninger om indholdet i Lissabon-traktaten. Direktøren fra Dansk Industri, Hans Skov Christensen, han siger blandt andet om Lissabon-traktaten, at det er et fornuftigt svar på de udfordringer og de muligheder, som Danmark og resten af Europa møder i en global verdensøkonomi, der er under en hastig forandring, mens formanden fra Centralorganisationen Industri, Thorkild E. Jensen,
Men han siger så, at Lisbon-traktaten kan øge vores økonomiske integration med de øvrige EU-lande og dermed jobskabelse og vækst, men også i forhold til at skabe en stærkere platform, som gør os i stand til sammen at sætte dagsordenen i verden. De her to herrer, de sætter stor fokus på det økonomiske aspekt i Lisbon-traktaten, og de glæder sig over det økonomiske samarbejde, som man vil få mulighed for at lave med de øvrige europæiske lande, da de mener, at det vil føre til vækst i Danmark og i resten af Europa. Derudover så ser de også en mulighed for, at man med Lissabon-traktaten kan lave en stærkere frontfigur ud mod resten af verden, og derfor have lettere ved at sammensætte en dagsorden i verden. På den anden side, der har vi så Erik Boel fra Europabevægelsen, der har været ude og kritisere Lissabon-traktaten på samme måde som Valéry Giscard gjorde i problemstilling 1, da han også mener, at Lissabon-traktaten er udemokratisk, hvilket han mener så er skadeligt for Europa. Her der lægger han altså vægt på hele ideen om, at man ikke ønsker at indføre Lissabon-traktaten med en folkeafstemning. Han siger blandt andet også, at Lissabon-traktaten vil komme til at fastfryse mange af de problemer, som EU allerede er bygget på. Blandt andet hele ideen om, at EU skal være en toldunion, og at markedet på næsten alle områder står over miljø, menneskerettigheder, sundhed og så videre, så videre, så videre. Han kritiserer også Lissabon-traktatens fokus på en militær oprustning, i stedet for at være fokuseret på sådan noget som velfærd og ulandsstøtte og miljø. Han mener, at EU kommer til at kunne have monopol på at sætte lovforslag i Europa. Erik Boel er altså meget fokuseret på den enkelte EU-borgers rettigheder, og han ser ikke på samme måde, eller han mener ikke på samme måde som Dansk Industri og CO-industri gør, at de økonomiske fordele vejer op for den udemokratiske måde, som Lissabon-traktaten er kommet til verden på, og så hele ideen om, at man skal fokusere mere på militær oprustning og på økonomisk fremgang i forhold til velfærd og ulandsstøtte. De to kilder viser altså den splittelse, der er i EU om Lissabon-traktaten, hvor at der ligesom bliver dannet to sider, hvor man enten er for den og kan se en masse gode og fornuftige ting, mens andre vælger at fokusere på det udemokratiske aspekt og på manglen på fokus på miljøet og ulandsbistand osv. osv. Ja, så har vi så problemstilling 3, som hedder, hvordan er Danmarks forhold til EU i 2011? Og vi har så valgt at tage udgangspunkt i vores sidste kilde, som er en tale af udviklingsministeren Søren Pind fra 2011. I talen snakker han om Danmark og EU's forhold til udviklingssamarbejde. Vi har valgt at tage udgangspunkt i de 4 citater, som I kan se på PowerPointen. Det første citat, vi har valgt er: It is first and foremost through our membership of EU that Denmark can influence the global agenda and work to ensure that challenges are dealt with in a timely and efficient manner. Her understreger Søren Pind altså, at det er gennem EU-samarbejdet, at Danmark vil kunne være i stand til at få indflydelse på, hvordan man på verdensplan skal løse nogle af alle de udfordringer, som man møder. Det næste citat, vi har valgt er: The new strategy for Denmark's development cooperation is based on the fundamental concept that all human beings are being born free and equal with inalienable rights. Og han siger så her, at man vil prøve på at fremme menneskerettigheder, og at dette er Danmarks nye strategi i forhold til udviklingsområdet. Man vil altså arbejde for, at folk rundt omkring i verden har de samme rettigheder, som man har her i Danmark.
I de næste citater, som vi har kigget på, der snakker Søren Pind om, om de idéer, som Danmark har til, hvordan man formidler udviklingsbistanden rundt omkring i verden. Han siger blandt andet: reduce the number of partners countries and adjust our work in light of a more coordinated approach within the EU. Senere siger han så: we will also reduce the number of sectors we are engaged in each country. Her taler Søren Pind altså for, at man skal finde en mere effektiv måde at bruge udviklingsbistanden på. Han snakker om, at man i de enkelte lande burde kigge på, hvad er det for nogle sektorer, som vi er engageret i, og man burde så reducere nogle af dem, så man kan være mere fokuseret på de enkelte sektorer. Han snakker så også om, at man burde overveje at reducere antallet af partner lande, og på den måde være mere koordineret, og så prøve på at have en mere koordineret tilgang sammen med EU, så man kan stå bedre sammen og derved hjælpe flere mennesker og lande. På trods af, at den her tale handler om EU, eller udviklingsbistand og EU og Danmark, så man sige, at det siger en del om Danmarks forhold til EU i 2011. Da man på det her tidspunkt godt vidste, at den bedste måde for Danmark at få indflydelse på, det er gennem EU, og man på det her tidspunkt også havde indset, at den bedste måde at klare de problemer, der er rundt omkring i verden, er ikke ved, at de enkelte lande skal stå alene, men ved, at man kan samarbejde og stå sammen som en samlet enhed. Hvilket også var noget af det, som man forsøgte med Lissabon-traktaten, hvor man savnede mere solidaritet, og at man prøvede at have mere integration mellem de enkelte lande. Så man kan ligesom sige, at den her tale er produktet af Lissabon-traktaten og måden, som EU-samarbejdet har udviklet sig siden da. Så er vi så kommet til opsummering og kildekritik. I forhold til vores prøvemateriale, jamen så er der lagt rigtig meget op til en form for kritik af Lissabon-traktaten, og især hvordan politikerne ligesom har fået den igennem. Vi får så selvfølgelig også den anden side af sagen i forhold til, hvad CO-industri og dansk industri har haft at sige om traktaten. I gruppen har vi måske følt, at der har været lidt mangel på kilder i forhold til, hvad traktaten egentlig har gået ud på. Altså man kunne måske godt have savnet noget mere konkret omkring Lissabon-traktaten. Sidst så har vi jo så haft den her tale af Søren Pind, som i begyndelsen har været meget svær at få flettet ind i forhold til det andet prøvemateriale, der jo lagde meget op til en form for kritik og refleksion over Lissabon-traktaten, mens den her tale af Søren Pind så har været lidt svær at få lagt ind under det her. Men jeg synes så, at det lykkedes til sidst i forhold til, at man kunne perspektivere lidt til, hvilken betydning Lissabon-traktaten ligesom har haft på det europæiske samarbejde. Og det var så alt, hvad vi havde.